nu kommer der snart. Den er så ringe det der, for plet. Det går lang tid, der. Det Det damper da. Jeg kan holde. Tag nu lige en finger op. Det køler vandet ned. Ja, du er kølig. Du er så Ej, tænk på det. Ja. Vi har et lille minde for plet her. Ja, den der bidt hul i øren. Ja, det er ikke tvivl om. Kan du huske, hvor uvenner de var? Den har nok lov, hvis sin mor blev død nu. Lille Nej, jæger. den fælder den katte. Er det et mærkeligt tidspunkt, den fælder over? Nej, det er sommer. Skulle hun have haft det sommerpels nu der? Det er fordi, den er alt for meget indenfor. Det kan nemt være. Ja, det tror du så. Ej, det virker. Den er taget Det kunne da fra godt være. Kan godt lige være inde. Det vil jeg gerne være inde. Hold op, Jonas. Du skal ikke filme så tæt på. Der er ikke nogen mennesker, der er pæne der. Ej. Vel. Skulle du ikke klippes? Hva? Du er meget lang. Han skal nok blive klippet. Bare Stop, Jonas. Bare med at trimmer. Det er 5 solvejr. meter. Du skal aldrig være til frisør. Han ikke? Aldrig nogensinde. penge. Nej, det er sgu mange sige i hans alder. Og Lars har været det 1 gang. Og Pernille har været der 2-3 gange. Hvad gør du det? Ja. Hvad er det med den arm? Jonas. Og jeg klipper mig selv. Jonas, din tåber. Men det er faktisk Klipper du mange dig penge, selv du op? sparer Ja. i din frisørforretning. Det kan jeg da heller ikke huske, når jeg har været Altså, til. nogle de går jo til frisør sådan 2-3 gange i året. Eller 4 gange måske. Det gør hende nok. Ja, det gør det nok. Halvanden måned. Eller lidt over en måned, så skal der ingen. Ja. Jeg kan sætte med halv, hvis du går flanke. Allan, han lige jo ikke klippes. Se, hvad der er. Se katten, den er helt væk. Men jeg tror, at der er kræfter. Hvis du klipper håret af en mand, så mister han kræfter. Hornkraft. Hornkraften, men forsvinder. Så må Henning godt nok være svag. Det kan da lige gå an over en prøve. I kan da bare springe over. Den sidder og siger sådan en lyd der. Du er vant til at bøvle med de brødre.